Hvad så der? Jeg kan lige tylle. Jeg kan lige flamme kaster. Når du skal spørge mig, og i flamme kaster, så siger jeg køb ind på nettet. Køb ind over det hele. Se hvor du kan finde noget. Det er en flammekaster, der dur. Nu skal du se, hvad der kan. Du kan brænde et hus. Du kan brænde FBI. Hvis du har en irriterende storebror eller lillebror, så brænd ham ihjel med din flammekaster. Eller med skyd ham med din maskinpistol. Oh, yeah.